Søløven. God eller ond? Ja, hej og velkommen til Dus med dyrene. Vi skal i dag have om søløven. Og hvad er søløven for en? Vi har i dag valgt at beskæftige os med den kaliforniske søløve, og hvorfor har vi så det? Jo, det er fordi det er måske det mest kendte af de 5 forskellige søløver, der findes. Og den er utrolig nærnem. Det er også den, man ser i Zoologisk Have, som I vil se lidt senere. Og den er jo sådan set i familie med sælerne. Det er den. Men en af forskellene ved sådan en søløve, det er, at den har udvendige ører, som I vil se på nogle af billederne, hvor en hvalros er, som også er i familie, og en sælen, de har hul lige igennem ind i ørerne. De har ikke udvendige ører. Nej, og så kan vi sige det om søløven også, at den har utrolig stærke luffer, og det gælder både for og bagved. Meget stærke luffer, som den kan svømme meget hurtigt med, og den kan gå med dem, som I også vil se lige om lidt. Og hvor lever så den kaliforniske? Ja, det siger næsten sig selv, men den lever over ved den amerikanske og nedad, men mod den meksikanske vestkyst, hvor den hygger og leger. Men nu tror jeg lige, jeg vil stille op til Michael direkte inde fra Zoologisk Have. Michael, er du der? Værsgo. Ja, tak skal du have, Mogens. Tak skal du have. Ja, vi sender live herinde fra Søløveburet, og som I kan se, så står der allerede mange mennesker klar herinde. Der går lige en lille stykke tid nu, så bliver søløverne trænet, så jeg tror, vi sender den tilbage til dig, Mogens. Så kan du lige fortælle lidt om dyrene, hvad de lever af og så videre. Ja, det er også rigtigt. Vi tager 8 af dem. Nu lidt øjeblik, du for helvede, Michael. Kunne da ikke nu, din klovn, mand. Ja, tak skal du have, Michael. Tak skal du have. Søløven siger du, jo, hvad kan jeg sige om søløven? Det var lige... Søløven, det er et dejligt dyr. Ja, det er et dejligt dyr. Som I kan se på billedet, så er han den største. Han kan blive helt op til 2,5 meter og veje omkring 240 kilo. Hunden er noget mindre, bliver 1,8 meter cirka og vejer omkring 90 kilo. Som I kan se, er han lidt tykkere omkring halsen. Nogle har endda lidt pels omkring halsen. Og hvorfor er det egentlig så, de har det? Og det er simpelthen, fordi de har nogle drabelige kampe. Der er dog sjældent nogen, der dør, men blodet er det. Kampe om hunderne selvfølgelig. Og hør nu godt efter, fordi sådan en fyr kan faktisk have et harem på helt op til 100 hunder. Så han er en værlæband. Og det gælder selvfølgelig for han om at yngle med så mange hunder som muligt og føre sine gener videre. Hatten, han er kønsmoden omkring 5-årsalderen, og hunden er kønsmoden omkring 3-årsalderen. Og når de så har parret sig, er hunden drægtig i 11 måneder, cirka et lille år, hvorefter hun føder en lille unge på 5-7 kilo, 75 cm lang. Og den diger så lidt hos moren her, eller lidt og lidt, den diger næsten et år, før den stopper med det. Og så efter et år, så rejser den, så søger man jo selv ud af fortsat liv. Så ja, lige et øjeblik. Ja, vi stiller straks om til live-træning fra... Værsgo, Michael. Klovn. Ja, det lever. Er den der? Godt, tak skal du have, Mogens. Vi sender direkte fra søløvetræningen.
Det var træningen inden Mogens. Tilbage til dig. Tak skal du have, Michael. Tak skal du have. Fascinerende dyr. Fascinerende. På sin egen måde, ikke? Så er det et fascinerende dyr. Afslutningsvis, så kan jeg lige fortælle lidt om, hvad spiser sådan en fyr, hvor er den henne i føde. Og den finder selvfølgelig det meste af sin føde, eller al føde, nede i vandet. Den dykker ned. Den kan faktisk dykke helt ned til 270 meter og holde sig dernede i omkring 2 minutter. Og dens primære føde, det er blæksprutter, og det er stivefisk, som sild, eller på billedet, som I kan se her, er det sardiner. Det er ligesom der, hvor den finder sin hovednæring. Og afslutningsvis har jeg fundet, synes jeg selv, 2 lidt skægge billeder, som viser at søløven faktisk også spiser hajer. Men billede 2 viser så, at søløvens hovedfjende er hvidhajen, der står bag mange søløvedrab hver evig eneste år. Så det var, hvad den spiser. Det var sådan set alt, hvad vi havde valgt at vise om søløven i denne her omgang. Vi er glade for, at I kiggede med. Håber, I fik lidt ud af det. Håber, I kigger med i næste uge, hvor et nyt dyr bliver vist. Vi har ikke valgt noget endnu, men det er en overraskelse. Så tak for denne gang. Vi ses. Ha' det godt. Hej. Hej, og velkommen til Dus med dyrene. Det er dejligt, I kigger med. Vi skal i dag høre om den kaliforniske søløve, og det er jo en værre lille... Det er jo en værre... Ej, helvede, Esben, mand! Din hamster er sluppet løs! Tag dig det lort! Hej med jer, og velkommen til Dus med dyrene. Jeg er glad for, at I er med og kigger. Og vi skal i dag høre om den kaliforniske søløve. En værre lille bandit, der lever... Gå nu væk, mor, altså! Jeg er ved at optage, altså. Ja, god aften og velkommen til Dus med dyrene. Vi skal i dag have om søløven, og ikke bare hvilken som helst søløve, men det er den kaliforniske søløve, som, ja, den er faktisk meget lærernem. Det er den, og det er den for den anden,